velkommen til. I dag skal vi prøve skattekort challenge, hvor vi kun vil bruge våben fra skattekister, der graver ned under jorden til at vinde et spil. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere det gratis, så kunne være mega fedt. Der kommer snart en ny sæson i Fortnite, så husk at bruge min kode, altså GoGG, hvis du skal ind og have den nye battlepass, og du kan allerede skrive den i iTunes Shop nu. Mange tak til alle, der bruger min kode. Og du kan som altid finde dit helt eget sindssygt fede GoGG merch på GoGG.dk. Så nu skal vi altså ned og finde skattekort, altså. Der er flere forskellige måder, man kan få dem på, og faktisk hopper vi med det samme. De er et af stederne, der altså. Ja, hernede, vi skal tjekke. Og så skal altså bare rundt og finde alle de skattekister, der jeg graver ned, fordi det er altså kun dem, vi må. Jeg bruger våben fra. Og så vores glider her, der altså. Et kompas, som I kan se. Og så har vi Indiana Jones på, fordi han ved selvfølgelig, hvor alle de hemmelige skatte, de er gemt henne. Men lad os se, om vi er heldige ved det første sted. Det ser ikke sådan ud. Vi skal faktisk bare væk igen, fordi vi kan ikke tage nogen våben op. Altså, ikke en særlig god start. Men sådan er det. Vi kan bare tage videre den her vej her. Så hvis vi løber rundt her, så er der altså et andet sted, man kan finde skattekister tæt på. Så vi skal bare fortsætte. Og så skal vi over på den der strandkant, som I kan se lige derovre. Vi der skulle da meget være skattekister. Yep. Altså en, der jeg graver ned her. Så skal vi lige her grave den om en gang. Og lad os så se, hvor man kan vi bruge. Der er laserbeamer og shotgun. Okay, udmærket start. Så har vi en til skattekist. Og der er en, der skyder. Hvor skulle du hen? Der. Du fik med laseren. Du var tæt på for mig. Så har vi gatekeeper. Den tager i stedet for, den er lidt bedre og skader lidt mere. Så stopper vi din shield. Det kan vi godt tage. Og match og skud. Det er lækkert nok. Vi får på shield tønder. Og chesten her. Vi kan ikke tage de våben der i, men der var der minis. Så skal vi op til det næste sted. Vi kan lige få på et par minis imens. Og lige få farve 03, fordi det kan så altså også bruge i bilen. Og så skal vi hen til det her tempel herover. Lige hvis jeg kigger på minimappen, så er der sådan en lille computer. Det er altså fordi, at herinde der er der sådan en skattekort der. Det er altså et digitalt et. Hvis jeg trykker, så siger OK. Hvis jeg åbner mappet nu, så er der altså to gule sådan. Jeg cirkler på kortet. Det er altså skattekort, der er gemt derovre. Så hvis sige, jeg prøver at få det hen til, så skal jeg så hen og grave dem op nu. Men problemet er, hvis andre personer de ser dem, så kan de altså jeg godt nå at grave dem op før os. Det vil virkelig være ærgerligt. Men indtil videre ser det ud til, at de stadig er der. Så skal de bare blive ved med. Der er faktisk en spiller der. Der kan vi godt lige fejle. Nice. Jeg tog godt nok vores shield en lille smule. Der er en derovre. Der vil jeg også gerne fejle. Vi gør sådan der. Helt. Om 34. 18. Okay, vildt nok forsøg. En rammer okay. Cracket. 39 hvid. Færdig nu. 39. Får du bare i luften. Det er altså så præcis den her laser her. Det var godt, vi ikke døde med den. Det var da chok, hvis vi kan tage. Og ellers har du ikke noget. Jo, med det har vi plads til. Det var godt, du ikke noget at køre længere frem, sådan så du. Jeg tog lige der gister der. Det havde været så surt. Og altså en herover. Der er også en bil bag mig. Så. Vi skal så have gravet den her op, selvom bilen kommer. Lad os se. Skattekist nummer 3 eller sådan noget. Ej, så er det en forsager. Jeg troede, det var noget bedre noget med den. Altså, vi vil tage den i stedet for en shotgun. Nu skal vi bare hen til den anden herovre. Jeg håber, den er så meget bedre. Er der skattekist henne? Jeg skulle være i den her lille zone sted. Det er så ret godt. Jeg kan stadig ikke finde den lige nu. Hvad sker der? Nu kan den. Så lige boks rundt om. Så der ikke er andre, der skyder os. Så grav den her op. Lige sæt bedre våben. Du kan så virkelig godt bruge. Okay, SMG. Jeg tror, vi tager i stedet for ja, den her. Så tager vi Magneto med. Så skal vi ellers bare videre rundt til de andre skattekister. Jeg håber, at vi finder skattekort. Det er altså det er også en meget sjov måde at komme hen til skattekister på. Og så er der faktisk herude, ude i stormen, der kan der også være en skattekist. Altså, det skyndes derude, og jeg kan ikke engang. Jeg gør nemlig alt for at få bedre våben. Jeg skal se, hvor jeg godt loop, man egentlig kan få fra skattekister. Så kigger vi på minimappet. Det ser ikke ud til, at der er nogen. Så vi skal bare videre. Så der er ingen grund til at gå ud og lede og kigge efter dem. Så er der lige mini flyvehop. Lige snuppe en bombe på. Så skal vi også lige få nogle kaktusser. Står den der, så vi kan få fuld liv. Hvad har vi der? Offroad. Det er fint. Det tager jeg. Og så er der en fin machine gun der. Her der kunne der også være sådan en. Ja, skattekort dims, men den er der altså heller ikke. Så er vi ikke så super heldige med skattekort lige nu. Nu er der sådan en vending machine. Den vil altså meget gerne lige have noget. Jeg snakker med. De er big seals. Det vil jeg meget gerne købe. Så tager vi det ene af dem. Bare få pop med det samme. Så tager vi de andre tre med. Så tager vi shotgun med. Og Magneto Power. Den er altså læk. Så er det bare videre igen. Der er en bil der. Ja, en til Cybertruck. Du cracket. Du er 122 hvid. Så du er så slidt. Du er ikke særlig meget sådan. Jeg er lige tilbage i bilen. Jeg skal altså virkelig efter dig. Du er lige der. Skifter vi sædet. Så skal du bare skydes. Yep. Det var altså et gratis helte der. Der var min Cybertruck altså lige over. Ja, det er en. Min tæt var altså lidt mere klar til fejl. Der har du loot. Du har shield og skud og sådan noget. Vi snupper det der. Så skal vi bare videre igen. Og hvis vi fortsætter lige ud, så kan der også være noget skattekort, der lå herovre. Og igen, de våben, der sidder på bilen. Så den der maskinpistol, jeg lige har brugt, den må jeg altså gerne bruge. Det er kun vores våben, vi holder der. Det skal være fra skattekorten af. Lad os se. Hvor langt skal vi?
Okay, det er herovre. Det er ikke så galt. Jeg skal bare hen med det samme, inden der er nogen, der ser dem. Så den første skulle være her tæt på. Den er lige foran. Så er det hen og grave den op. Kan vi få noget bedre loot? Det er ikke sikkert, men... En boom bowl. Den kunne så være sindssygt vildt at få, hvis vi får den der med uendelig armo. Men jeg tør ikke helt tage med, fordi... Altså, hvis vi ikke får den medalje, så vil jeg hellere holde noget, jeg kan bruge, end ikke kan bruge. Så den anden, den er derovre. Så er det ud af bilen. Og op, så vi får en guld shotgun eller guld SMG. Et eller andet sindssygt. Med guld SMG tager jeg. Så er der altså to colaer. Jeg prøver at tage det i stedet for medicater. Selvom så er vi er rigeligt med shield med nu. Der er faktisk nogen, der fejler derovre. Du kan se sådan en flowberry. Og se en, der hopper der. Er du klar til at fejle mig? Jeg ved ikke, om du er. Finder du ud af? Du er meget stil. Nice. Det var endnu en kæld. Du har noget flugt af lægget. Så får vi poppet den, fordi så får vi ikke brugt noget af vores eget healing. Og sådan der. Så tager vi pixelsene med igen. Lige få ladt alt sammen. Så er vi klar igen. Den sidder en lille smule fast der. Sådan der, de alt. Hvordan spiller der? Så går vi ud. Dut. Du skal have tre skud. Er der så en dernede siden af Quick Bond her? Det ser meget tomt ud. Nej, det var der ikke. Hvad kunne vi have fået? Ej, den der burst, den er så god. Den jeg kunne tage med den, kan altså ikke. Men gulvet her, det kan jeg tage. Så det bare op igen. Ud på skattekortjagt. Hvor ret vildt, vi ikke har fået sådan et rigtigt skattekort. Lidt så videre, det var dem, som der har været gravet ned. Eller dem, som jeg fandt på de der digitale skærme. Jeg havde faktisk troet, at jeg ville finde flere skattekort med den. Det kan jeg så, at vi når at finde nogen. Vi har faldet ned på, der er 9 andre tilbage. Vi har altså 6 kills. Men et andet sted, der kan være skattekort, det er altså hernede. Så jeg tror ikke sådan ud på minimappet. Så altså ikke nogen her. Jeg skal prøve at køre broen uden at gå i stykker. Det gik meget godt. Hvis der er ellers bare kommet ud og fight nogen. Der er en medalje tæt på, kan jeg se. Det kunne være ret fedt at få den. Uff, medaljen er lige død. Det vil sige, at de lige har fightet herovre. Okay, den. Komt hårdt. Nu sidder du altså i min bil. Jeg gør sådan her. Hej. Det skal der være med. Kunne jeg overhovedet ikke det der? Jeg skal så meget lige have poppet en cola. What? Hvorfor har jeg droppet min shotgun? Det går altså ikke. Jeg blev nødt til at tage tilbage og finde den. Har det været nede i bunkeren, jeg droppede den? Ellers så ved jeg i hvert fald, det var en grøn gatekeeper. Hvis jeg finder en grøn gatekeeper sted, så skal jeg så lige have jeg taget den op igen. Jeg tænker over i vaulten, jeg droppede den. Så lad os prøve at starte med at køre derover. Jeg var ellers så klar til at fight med den. Jeg er ikke uden en shotgun. Vi please, der være en gatekeeper her. Okay, det må være hernede, jeg har fået smidt den. Er det herover? Nej, what? Hvor har jeg så fået? Jeg kastede den anden. Ja, lad os komme op og... Den her. Nej, spændende. Ellers så skulle det være helt over ved den der fight, der vi havde lige før. Men det har altså et stykke væk. Men der storm lukker derude. Så lad os prøve at køre den her vej her. Så vi finder en grøn gatekeeper et sted. Hej der. Nice. Og jeg kører over med biler, det må altså også godt gøre. Lad os se, er der nogen, der har en grøn gatekeeper? Nej, det er der ikke engang. Men vi skal så meget videre, fordi... Altså, hvis vi skal finde der spil her, og der er med 3 medaljer efter mig, så har jeg absurd travlt lige nu. Der er faktisk en skattekiste der. Det er ikke engang løgn. Kan være, det den, der skal redde mig. Hvis jeg får en shotgun. Please. Ej, så er der SMG med den. Den er bedre, end den, vi har. Men lad os se om... Jeg kan ikke kigge, den er herude. Altså, lige akkurat ind i zonen. Og den rykker. Så vi lige nu. Så er du nødt til lige at... Gå op en hurtig gang og kigge. Er den her? Nej, den heller ikke. Altså, jeg har slet ingen idé om, hvor jeg har. Jeg smidte den shotgun henne. Men en ting er sikkert, det er, at vi har altså 2 SMG'er nu til at prøve at vinde med. Og det bliver altså ikke nemt uden shotgun. Jeg tror ikke engang, jeg kan finde den her ved Reckless. Hvis zonen bliver allerede mindre nu, og så virkelig ikke meget, der er inde i zonen. Så kunne jeg sgu ind med 2 SMG'er uden shotgun nu. Den havde jeg ikke lige set komme, men sådan kan spillet hurtigt ændre sig. Vi er nede på, at der kun er 2 andre tilbage, så vi kunne få de 2 til at fight. Så vi kan komme og friend party. Der faktisk et skattekort der. Okay, hvad er chancen lige? Hvor fører det så hen? Det er ikke for langt væk, vel? Det er lige dernede. Vi kan være, få en shotgun nu. Tænk, hvis vi gør det. Så skal vi lige have... Jeg kan den omgang. Hvad ser får vi? Der er en flint nok. Så er der Big Shield. Det kan vi godt lige få poppet. Og så den der shimmer bold, men jeg tror altså ikke kommer til at hjælpe mig så meget. Så vi ved faktisk ikke, hvad vi gør. Så er flint nok med. Storm der, den rykker altså nu. Lad os lige kigge op en hurtig gang. En chest, men altså ikke nogen gatekeeper. Herovre, det ser rimelig tomt ud. Lad os se, om vi lige kan få en grøn gatekeeper. Jeg tager den altså med, men... Nope, det var der heller ikke. Vi får snuppe de her shield-tønder. Storm kommer altså nu, så vi skal bare afsted. Lad os se. Vi har godt øje med shotguns. Den her chest her. Nej, der var heller ikke noget. Kom igennem der. Vi bliver nødt til at løbe nu. Jeg tror, de andre skal til at fight nu. Hvad er lige der? Han får 54. Yeet. Prøv igen. Yeet. 105. 154. Yes, slidte begge to. Han lykkedes at vinde. What? Hvad er chancen lige? Jeg havde så lidt liv tilbage, og du har altså alle medaljerne. Det havde jeg slet ikke regnet med dem. Det var en sindssyg slutning. Og hvis du kunne lide videoen, så skal du give den et kæmpe stort like, og ellers bare sige tusind tak, hvis du med. Vi ses i næste video.